Velkommen til den første vlog-video om det buddhistiske livshjul. I dag har jeg taget Mike Poulsen med i studiet, og vi har simpelthen fundet det her billede. Og vi har simpelthen ikke tænkt os at gennemgå det, for I kan selv se, hvad det viser. Kan du fortælle os, hvad der er inde i midten af den her rumring? Der er en hane. Vi har også taget Victor med. Der er en i hane, dagens en slange og en gris. En grå gris. Så har vi den hvide her, det er på vej dem, der har god karma, og det er dem med dårlig karma. Kan du se, hvad de symboliserer? Begær, uvidenhed og vrede. Ja. Det er jo velkommen til den buddhistiske blog. Det her, det er Gud-verden. Det er den øverste verden. Der opbruger man kun sin karma. Det er, hvis du har fået rigtig god karma, så har du det rigtig fedt. Så til højre for, der har vi menneskeverden. Menneskeverden har vi her. Og det her, det er det eneste sted, du ligesom kan forbedre din karma og opnå nirvana, så du forsvinder fra alt det her fis. Det er den her. Så endnu en gang til højre, der har vi dyreverden. Nej. De evigt sultne ånders verden. Det er da dyreverden. Det er værre at være dyreverden. Er det ikke det? Det skulle være dyreverden. Det er fordi dit billede er omvendt end det der billede. Vi kigger jo efter den her, der er dyre... Nej. Hvis du er buddhist, så er det vigtigt, at vi er organdonor. Okay, men så husk at kigger vi i de evige sultnes verden, hvor man altid er sulten, og så når man spiser, så brænder det hele vejen ned i halsen. Ja. Så har vi helvede nederst. Og det er også bare øve. Altså, det er bare surt. Der er du, hvis du har været rigtig, rigtig slem. Og så når du har opbrugt din dårlige karma, så bliver du genfødt et andet sted. Yep. Og så har vi nemlig dyreverden. Ja. Og der kan man ikke styre sit begær. Det så det er dårlig karma. Det passer godt. Og så den næste, det er halvgudverden. Subscribe. Follow. Thanks for watching. Så det var lidt om samsara. Det er så mangler du lige halvdelen. Okay, Mike. Du må godt fortsætte. Nej, det kan jeg simpelthen ikke. Du må sidde med næste video. Næste video, der kigger vi på de 12. Den 12 så har vi så den yderste ring, som er 12 billeder. Ja. Vi har først, fordi de passer faktisk sammen, de her. Så den ene påvirker den anden. De årsager af hinanden. Ja. Så den første, det er en blind mand, og det illustrerer uvidenheden. Opstående i afhængighed af hinanden. Og det er den, der er der. Så har vi nummer 2, som er en pottemager, og det illustrerer viljen. Så er der en abe, som er bevidsthed. Ja, og så er der mennesker i en båd, som er navn og form. Det er 1, 2, 3, det er den der. Ja. Nummer 5, det er en bygning med vinduer. Med vinduer, som illustrerer de 6 sanser. Men har vi kun 5 sanser? Nej, men det kan være, de har den tror på den 6. sans. Så er der et par i omfavnelse. Det er kontakt. Og en mand med pil i øjet, det er følelse. Og en kvinde tilbyder manden noget at drikke, livstørst, begær. Ja, og så nummer 9, der har vi simpelthen en kvinde plukker frugter fra et træ. Vedhængende. Vedhæng, det er fordi det er en kvinde. Og så er der et elskende par, som er tilblivelse. En fødende kvinde, fødsel. Og så en mand, der bærer lig til gravpladsen, og det er så alderdom og død. Og det er et symbol på, den der holder den, han hedder Mara. Og et symbol på begær. Der frister os til at hænge fast i livshjulet og modarbejde vores fristelse. Jeg har faktisk et spørgsmål. Så uden for livshjulet, der har vi Buddha. Hvordan er det, de 12? Det er Buddha. Tak for nu. Følg med i næste video.